Det hele startede med, at jeg i 2013 læser en artikel i Politiken, tror jeg nok det var, om 3 danske kvinder, som har arrangeret et maraton på Vestbredden af den her organisation, som de kalder Right to Movement. Altså retten til at kunne bevæge sig frit og løbe en tur, hvis man skulle have lyst til det. Der er ikke så meget plads til bevægelse på Vestbredden, kvæg den her mur, som omringer dem. Jeg hører, at i 2013, at vinderen af det her maraton var en palæstinensisk fyr, og da han kommer i mål, så er hans højeste ønske at få lov til at løbe et maraton i et eller andet sted i verden. Og kvinderne her, de inviterer ham til København, så han kan prøve at løbe det københavnske maraton. Og nu er det sådan, at jeg bor lige ved siden af ruten, så jeg beslutter mig for at gå ned og tage nogle billeder af ham, når han passerer hernede, hvor jeg bor. Og det gør jeg, og jeg prøver at råbe ham op, men uden held, og jeg finder først senere ud af, at han faktisk har på det her tidspunkt en fibersprængning i det ene ben, men løber videre. Og jeg står altså ved 20 km grænsen, og han skal løbe 42 km. Så rimelig sejt løbet af ham. Der står jeg med mine billeder, og så beslutter jeg mig for at skrive til en af kvinderne fra Right to Movement, Lærke Hein, og sige, jeg har taget de her billeder, kan du måske sørge for, at de kommer videre til den palæstinensiske løber. Og det gør hun, og så bliver jeg sådan lidt, jeg får sgu lyst til at gøre noget mere. Det her, det lyder som et spændende projekt. Kan I bruge mig til et eller andet? På det her tidspunkt var jeg fotograf i Københavns Kommune, og jeg synes, jeg kunne godt tænke mig at prøve det her. Og hun skriver tilbage, det er sgu sejt gået det der, det vil vi gerne. Kom med op og mød holdet, vi træner hver lørdag op i Søndermarken, og så lad os finde ud af noget. Og det her, det er i oktober 2013, og jeg dukker vinteren over op, troligt op hver lørdag, og hygger med holdet, fotograferer dem, og vi bruger det til sociale medier, og prøver at få lukket nogle mennesker med ned til det maraton her i Palæstina. Og da vi når frem til april, så er vi altså en stor gruppe folk, som rejser afsted mod Tel Aviv, lufthavnen i Israel, for at være med i det her maraton på den besatte Vestbred. Mig selv inklusiv. Og det er sgu ikke noget, jeg har gjort før. Det her, det er ude af min komfortzone. Det er frivilligt, selvbetalt at rejse derned. Og det er, jeg er godt klar over, at det her, der er både noget religion og noget politik. Og jeg har alle dage været en type, som ikke talte politik eller religion med nogen. Jeg havde ikke lyst til det, for jeg synes, at der var en tendens til, at man altid kom i heftige diskussioner, eller nærmest blev uvenner ved de her to emner. Så jeg betragtede hverken mig selv som værende særlig religiøs, eller særlig politisk. Og jeg tænkte også, at jeg ville tage dig ned sådan rimelig sådan open-minded, uden at fordømme den ene side eller den anden, men se hvad det var, hvad det bød på. Og således stiger jeg ind i flyet på vej til Tel Aviv, og jeg sætter mig på min plads og har købt sådan en turen går til Israel og
Vestbredden, tror jeg den hed. Og den tænker jeg godt lige kan nå at kværne på de der 4,5 time turen tager derned. Jeg kigger mig omkring og kan se flere ansigter, jeg kender, som er på vej derned. Det er op til påsken det her, så der er også mange, der ligesom er på vej hjem til Israel. Og der sætter sig en mand ved siden af mig, som jeg synes, jeg genkender, men ikke er helt sikker på. Og jeg ender også med at spørge ham, hvor søren er det, jeg har set dig før. Og det viser sig at være TV2's Mellemøsten-korrespondent Steffen Jensen, som sidder der. Og vi falder i en rigtig god snak, og jeg lister hurtigt den her guidebog ned i tasken igen, og så taler vi stort set de næste 4 timer. Og vi taler om fotoudstyr, gode fotosteder, Instagram, alle mulige ting, og vi taler selvfølgelig også om ting, jeg kan fotografere dernede, og ting, han kunne besøge i København, hvis han kom dertil. Alle mulige ting. Det er en pivhyggelig samtale, og jeg er meget taknemmelig for, at jeg får den her oplevelse på vej derned. Jeg er dog noget trykket over at skulle igennem lufthavns sikkerhedsområdet, fordi jeg har hørt rygter om, at det israelske lufthavnsvæsen, politi, hvad de nu er, ikke er super pjattet med at lukke ind, hvis de får fornemmelsen af, at man skal til Palæstina. Og her kommer jeg jo så både med kamera og pressekort og hele muligheden. Og jeg har også hørt rygter om, at der er nogen, der bliver lagt i forhør i timevis. Der er også folk, der bliver sat på flyet tilbage igen, hvis de ikke synes, at de skal ind i landet. Så jeg var lidt bekymret. Jeg havde en lille dækhistorie om nogen, jeg skulle besøge i Israel, men Steffen Jensen siger, du følger bare med mig. Og han havde kamera over skulderen, jeg tror ikke, han havde kamera over begge skuldre, og så tullede jeg efter ham, og jeg går ud fra, at de ser ham ret ofte, så han går igennem skranken, og så går jeg igennem skranken, og så var jeg sådan set ude. Og det var jo dejligt og trygt og rart, at jeg ikke skulle have problemer der. Til gengæld møder jeg ret hurtigt andre problemer, og det gør jeg, fordi jeg får taget jeg tager fra Tel Aviv ind til Jerusalem, og jeg er så i den jødiske del af Jerusalem på det her tidspunkt. Og der skal jeg så have en bus til Bethlehem. Og det skal vise sig at blive svært, fordi jeg kan ikke finde busstopsted. Så jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal få fat i den her bus. Og jeg leder. Der er mange busstopsteder, altså numre på de her busser, men ikke den, jeg skal bruge. Jeg er oppe i terminalen for at spørge på det her informationskontor, og der er en alenlang kø, og den anvisning, jeg fik, kan jeg ikke forstå eller bruge. Så jeg går ned og spørger igen. Altså prøver bare at spørge nogen på gaden, kan I hjælpe mig? Der er ingen, der reagerer. De stopper slet ikke. De går lige forbi mig, som om jeg er luft. Det er som om, de slet ikke hører mig. Det er som om, jeg er usynlig. Og det overrasker mig. Jeg er sådan, hallo? Og jeg tænkte, hvad er det? Hvad er det, jeg gør galt? Og der er jo selvfølgelig flere årsager til det her. Jeg er både kvinde, og jeg er sekulær, og jeg spørger om en destination, som ligger på den besatte Vestbred. Men
Ja, altså, jeg synes jo, det svarer lidt til, at man står i Kastrup, og så er der nogle turister, som spørger, hvor finder jeg toget til Sverige eller til Malmø? Og så tror jeg på, at vi alle sammen, os danskere, ville sige, det gør du lige der. God tur. Men det var ikke det, jeg oplevede. Så jeg bliver sådan lidt, hvad gør jeg? Hvordan kommer jeg videre? Og jeg leder, og jeg er grundig, men jeg kan ikke finde det her stop. Og det skal vise sig, at det er fordi, det ikke er der. Man skal med en anden bus hen til det her stop. Men det finder jeg først ud af, da der til sidst er en mand, der forbarmer sig og ligesom siger, der kommer ikke til at være nogen, der vil snakke med dig. Altså, og for sådan, men please hjælp, altså hvad skal jeg gøre? Så jeg kommer i hvert fald på den her anden bus. Og jeg kommer til at stå forkert af og skal på igen. Og jeg har fortalt med en palæstinensisk dame i bussen, som siger, du skal ikke bekymre dig, jeg skal i samme sted som dig, i Bethlehem, og så kan du følge mig, altså vi kan følges ad dertil, hvor jeg bor, og så skal jeg nok pege dig resten af vejen hen. Pyha, tusind tak for det. Og det kan virke som en bagatel, men allerede her har jeg fået en, så de der gider ikke at hjælpe mig, men det gider de godt her. Men jeg tænker, det må have været en smutter, ikke? Hun følger mig afsted her, vi står af ved Bethlehem, hun følger mig ind igennem byen, og da hun når frem til sit hus, så siger hun, så skal du bare videre, sådan. Og det gør jeg, og jeg har jo altså bagage med, og kameratasker, hele muligheden. Og til sidst når jeg så frem på den her fødselspladsen i Bethlehem, hvor rådhuset ligger, og her er arrangørerne af Right Movement i gang med at uddele grej til alle løberne, som skal løbe næste dag. Næste dag. Og først da jeg når derfra og bliver budt velkommen med dem, kan jeg mærke skuldrene sænke sig, og lysten til at tage mit kamera op og tage et billede kommer tilbage. Jeg har simpelthen ikke tur før det her. Og næste dag har jeg en aftale med en ung palæstinensisk fyr, der hedder Mohammed, som har lovet at komme til Bethlehem. Han bor i en anden by på den besatte Vestbred, men han har lovet at komme til Bethlehem og vise mig lidt rundt, og vise mig nogle af stederne, hvor ruten går, og det ser jeg frem til at få lidt hjælp på den måde. Og det kan du høre mere om i det næste afsnit.